Noget af det fedeste ved at være på messe, det er mødet med jer kunder. Et er i den her digitale verden, at det virker med både over telefonen og på hjemmesiden, men det er så fedt, når I kommer og besøger os på standen, og det med, at man får en krammer, og vi snakker om alt muligt mellem himmel og jord, samtidig med, at vi uddeler en masse tips og tricks til den nye kommende sæson. Noget af det, I spørger os allermest om på messen, det er, I er så ivrige for at se alle vores nyheder. En anden sjov ting, det er, at vi oplever på messen, det er, at når den starter, så løber folk hen på vores stand for at se, hvad vi nu har fundet på. Og en rigtig lille sjov ting, det er også, at jeg havde engang et hold kunder, der sagde, må vi godt bo på standen? I skal komme og besøge os fysisk på messen, fordi 1, så er vi der til at tage imod jer og give jer den her famøse krammer. 2, så er vores ting så markant anderledes, så det er derfor det med, at man lige kan komme ned og se det, og røre det, og prøve det. Det er altså en stor forskel. Det er fint nok, at I følger os på de sociale medier, og I shopper online. Det er rigtig, rigtig dejligt, men kom forbi os. Det er altså simpelthen møde med mennesker. Det er alt afgørende.